Hvem er dem, der sørger for, at græsset altid står knivskarpt? Som kridter banen op, kamp efter kamp? Som vasker trøjerne igen og igen? Som griller pølserne sprøde og skænker din øl i pausen? Det er sådan, at det jo altid været. Som lukker og slukker, når vi andre er gået hjem? Det er klubbernes ildsjæle. Det var lidt ens andet hjem. De står tidligt op og går den ekstra mil. For klubben, for spillet og for fællesskabet. Arbejdernes Landsbank bakker op om ildsjælene.